I en have kan der være mange måder at skabe rum og læ på. At bruge slyngplanter, det kan være en af dem. Slyngplanter egner sig både til store og små haver og kan give en ekstra dimension, fordi at de kommer op i højden i stedet for at fylde i bredden. Der findes rigtig mange arter af slyngplanter, men her vil jeg kort gennemgå mine fire favoritter. Først jeg vil nævne her, det er rådhusvin. Rådhusvin kendes ofte fra gamle bygninger, hvor man kan se den dækker hele facader. Rådhusvin har blanke, tredelte blade og får fantastiske høstfarver, hvor hele planten faktisk kan være rødfarvet eller orangefarvet. Kamerlige blomster i haven, der er klematis det perfekte valg. Klematis er en slyngplante, der trives både i sol og halvskygge. De fås både i varianter med store og små blomster, men kendetegnet er, at farverne spænder fra lyslilla til lyserød over i mørk lilla, hvid og gul. Klematis trives som sagt bedst i sol til halvskygge, men fælles for dem alle sammen er, at de står bedst med rødderne placeret i skygge. Det vil sige, skal de stå et sted, hvor der er udsat, er det en god idé enten at plante en lille busk eller nogle starter foran planten. Næste, jeg vil benævne her, det er kaprifolie. Kaprifolie kendes fra de danske skove, hvor deres duft næsten kan fylde stierne om aftenen. Kaprifolie er super velegnet til eksempelvis at klatre op ad nødløbsrør eller op i espalier og fås med en del forskellige blomsterfarver. Den, jeg har valgt at fremhæve her, det er den stedsegrønne kaprifolie, der hedder Henry. Og den udmærker sig jo med, at den ikke bliver bar om vinteren, men faktisk beholder bladene, så den også er grøn. Den sidste plante, jeg har valgt at fremhæve her, det er klatrehortensia. Klatrehortensia er en hortensia-type, men modsat sin artsfælder, så kravler den her opad. Klatrehortensia, den hæfter sig selv og får store hvide blomsterstande her hen over mig i juni måned. Klatrehortensia smider bladene, men får flotte gule høstfarver og står egentlig med de visne blomsterstande hele vinteren over, hvilket ser utroligt dekorativt ud, når der er rimfrost. Det her, det var mine fire favoritter, men du kan selv gå ind på Plantetorvet og finde dine egne. Vi ses.